Vi har brug for, at de unge går ind i kampen og siger til de ældre, at nu skal I fandme lytte efter. Fordi der er nogle dagsordener, der er vigtige, og som der ikke bliver taget hånd om i dag. Så vi skal presse på som ungdom, for at vores stemme også bliver hørt. For det er os, der skal leve i den fremtid, vi er i gang med at bygge lige nu. Jeg hedder Akira, jeg er 21 år gammel, og så er jeg nyvalgt europaparlamentariker for SF. I slutningen af maj, der blev jeg valgt til Europaparlamentet som det yngste medlem nogensinde. Jeg synes, det er vildt svært, men jeg synes også, det er vigtigt. Fordi det er vigtigt, at vi har nogle unge mennesker i Europaparlamentet, som kan skubbe fremad for den grønne dagsorden og for de unge dagsordener. Og jeg vil tryg ved, at jeg sidder sammen med en masse andre unge i Europaparlamentet den her gang, fordi ungdom har valgt at sige, nu vil vi også gerne høres. Vi er trætte af, at der ikke bliver lyttet til os, og at vi ikke får taget klimakrisen seriøst, og vi ser en voksende ulighed, og at vi ser, at vores jobs forsvinder, og ungdomsarbejdsløsheden er stigende. Så jeg er rigtig glad for, at der er så mange unge, der vælger at gå på gaden, når der er klimademonstrationer, og vælger at gå ned og sætte sit kryds, når der er valg. Det skal vi blive ved med, og vi skal blive ved med at presse på. Jeg er gået ind i den europæiske kamp, fordi vi kan rykke noget, og fordi det betyder noget, når vi går sammen 28 lande om at skabe forbedringer for 500 millioner borgere. Jeg tror, det er vigtigt, at vi ikke går og bilder os selv ind, at det der EU, det er noget, der er langt væk, hvor der sidder nogle gamle nisser og bestemmer over noget ligegyldig lovgivning. Den lovgivning, der kommer fra EU, er så altafgørende for, hvordan vores hverdag fungerer. Når vi står op om morgenen og børster tænder, så er det EU, der har defineret, hvor mange kemikalier og hormonforstyrrende stoffer, der må være i vores tandbørste. Og når vi senere går hen og køber ind i supermarkederne, så er det gennem EU, vi sikrer, at vi kan være trygge ved, at de varer, vi køber, de er heller ikke skadelige for vores krop. Og at det kondom, vi bruger, når vi er sammen med vores kæreste, det dræber ikke vores underliv, og det beskytter os også mod uønsket graviditet. I sidste parlamentsperiode, så var gennemsnitsalderen for politikerne, den var på 54 år. Samtidig var gennemsnitsalderen for den europæiske befolkning kun på 45. Vi har heldigvis fået et lidt yngre parlament denne her gang, men der er stadig rigtig langt til, at vi har et parlament, der er repræsentativt for vores befolkning. Derfor er det rigtig vigtigt, at vi unge mennesker, hvad end vi er politisk aktive, eller går på gaden med den grønne studenterbevægelse og klimapåmindelserne, eller bare aktive i vores hverdag, at vi råber højt, når vi kan, og at vi skubber fremad for, at vores dagsordner også bliver løftet i parlamentet. Vi bliver ikke hørt ved bare at række hånden op og spørge pænt. Vi bliver nødt til at sige benhårdt, at vi bliver ikke lyttet godt nok til i dag, og det skal vi lave om. Og det har vi brug for, at vi alle er med i kampen for at gøre.